Tak. Se, da jeg erfarede, at det skulle optages, så sagde jeg til lydmanden her tidligere i dag, at jamen, så er det jo ikke et af de to foredrag, jeg har med. Et af de to mulige foredrag. Så er det jo en tredje mulighed. Og da jeg nu hørte indledningen her ved de to dygtige arrangører, så tænkte jeg, så er det jo en helt fjerde mulighed, der er på spil, ikke? Men se, jeg kom jo i tvivl her for nogle dage siden, ikke? Ja, det er en klassisk, jeg bryder mig ikke om filmen i øvrigt, ikke? Men der er da en lille morsomhed i den. Altså, skal jeg egentlig tale her i dag som afdelingsleder eller som lektor? Ja. Godt. Lad os se. Jeg har kaldt mit oplæg om pædagogisk filosofi og den pædagogiske virkelighed. Jeg har skrevet, jeg læser lige op, står det hurtigt, den pædagogiske filosofi indtager og opsuger næring fra den pædagogiske virkelighed. Ikke alt sin næring, og næppe heller den hele pædagogiske virkelighed, og med sikkerhed ikke på måder, hvorpå andre discipliner henter næring derfra. Det naturgivende, ernæringsmæssige forhold har forskellige kulturelle udtryksformer. I mit oplæg vil jeg søge at give eksempler på den pædagogiske filosofis kostvaner, nogle favoritspiser, bordmanerer, som enkelte udvalgte af dens klassiske spiseforstyrrelser, og hvordan man eventuelt kan søge at imødegå disse. For at give en lidt tydeligere tegning af en organismes betingelser for liv og udvikling, kan betragtninger over habitat og adfærdsformer og lignende suppleres af overvejelser omkring det egentlige stofskifte. Og mit oplæg vil jeg således søge at berøre spørgsmål om dispositioner for malfunktionalitet, som mulige konsekvenser af, at næringen er for ringe eller slet og ret fraværende. En række forhold af mere grundlæggende fysiologisk art kan med andre ord true den pædagogiske filosofi på livet. Se. Jeg er ikke så meget for at tale med at læse op. Nu tog jeg lige abstraktet med her af hensyn til optagelsen. Jeg meldte mig jo ret hurtigt, jeg sådan set med det samme, til at ville holde et oplæg. Det er ikke fordi, at jeg ikke har alt muligt andet at bruge min tid på som afdelingsleder og for den sags skyld som lektor. Men jeg synes, at det er virkelig godt, at der er studerende, som inviterer til noget så vigtigt som at drøfte sin egen uddannelse, deres egen uddannelse. Så tænkte jeg, jamen jeg skal ikke stå tilbage og melder mig straks. Jeg fik så at vide sådan hen ad vejen, at jeg måtte stille mig pænt op i køen og indsende et abstract. Ja. Sådan skal det være. Det kom lidt sent, det er abstrakt. Jeg er måske ikke den sidste, nok den næstsidste, tror jeg nok. Men jeg er glad for, at jeg har fået lejlighed til at tale selvfølgelig i dag, og jeg håber ikke, at jeg skuffer jer fuldstændigt med det, jeg har at sige. Den her uddannelse, pædagogisk filosofi, ligger jo mig overordentligt meget på sinde. Og det er jo ikke blot ud fra perspektivet som lektor her ved stedet på DPU, men også som afdelingsleder. Hvad det sidste angår, uden at jeg jo ikke helt kan er helt sikker på, hvad det er for en af de to kommelutter, jeg har åbnet. Hvad det sidste angår, så er det jo klart, at jeg jo har et overordnet ansvar for uddannelsen, og for forskningen og for det år, altså for det miljø i bredeste forstand, der er på stedet. Det er jo egentlig et ret, for mig i hvert fald, et tungt ansvar, og der er vældig meget arbejde forbundet med det. Men lad os gå til makronerne. Den pædagogiske filosofi, siger jeg, den indtager og opsuger næring fra den pædagogiske virkelighed. Jamen altså, det mener jeg for det første er en simpel analytisk sandhed. Der er ikke så meget at diskutere. Hvis den ikke gør det, jamen, så er der ikke tale om pædagogisk filosofi. Så er der tale om noget andet. Måske om filosofi. Måske om noget tredje. Og nu kan man selvfølgelig drille mig med det samme, men I har ikke ordet endnu. Og jeg ved jo ikke, om der er indlagt tid til spørgsmål. Det har jeg faktisk ikke fået afklaret. Er der det? Ingen spørgsmål. De kommer senere. Jeg går ud fra, at jeg har en halv time, ikke sandt? Ja. Men det er jo helt oplagt, at man kan drille mig med ved at sige, jamen den pædagogiske virkelighed, hvad er nu det for noget?
ikke? Altså sådan lave en filosofisk mølle over det, ikke? Altså, jamen, virkeligheden er jo... Og så videre, ikke? Hvad er det for en størrelse? Men det er jo helt oplagt, at vi bør forholde os til det, som ikke er filosofien selv nødvendigvis, men det, der foregår, til at man sige det på en billig og folkefilosofisk måde, ikke? Det, der foregår i skoler, uddannelsesinstitutioner i det hele taget, ude i den, vil jeg kalde, netop den pædagogiske virkelighed, altså skoler, børnehaver, daginstitutioner og med mere. Det er ikke det eneste, og det store spørgsmål er selvfølgelig, hvordan gør vi det, og kan vi endelig sige noget om, hvordan vi bør forholde os. Men se, den pædagogiske filosofi, som jeg sagde, den indtager og opsuger næring fra den pædagogiske virkelighed, eller bør i hvert fald gøre det, men det er jo ikke al sin næring, den indtager derfra. Den indtager jo også og opsuger næring fra videnskaberne, og det er jo selvfølgelig både de øvrige humanvidenskaber, socialvidenskaberne, naturvidenskaberne, men også fra sproget, altså betænkt blot, som I alle kender, ikke den tradition, der har haft sin storhedstid for længst, men altså dagligsprogsfilosofien og de overvejelser, der ligger der i. Og for dem af jer, der var til stede ved Gro Sørensen symposiet, som løber af stablen for 2 dage siden, jamen sige, der var jo, det er jo en ældre tænker, kan man sige, ikke? Men altså med filosofiens blik, så er det jo en relativt ung herre, ikke? Der hørte vi jo også noget omkring, hvordan der jo også deri suges næring fra et dagligsprogs, altså filosofisk perspektiv. Men også selvfølgelig naturligvis fra den politiske virkelighed, uden at her skal spille jeres tid med at komme med diverse filosofiske refleksioner over og bestemmelser af, hvad vi kan forstå derved fra medierne. Og selvfølgelig fra den interne filosofiske tradition, ikke? Altså vores... Det vi siger i vores egen beskrivelse af faget, ikke den stolte akademiske tradition, der hedder tænkningen selv, eller filosofiens historie, og for den til skyld jo netop både det historiske og det systematiske aspekt, i det jeg sådan set anerkender et sådan skel, i hvert fald anerkender nytten af det. Okay. Og man kan også sige, at et par i det mindste af de aspekter, jeg har nævnt heraf, jamen de optræder også i den nævnte egen beskrivelse af faget. Når vi nu læser herfra, og det er jo ikke fra studieordningen, men for, som sagt fra fagbeskrivelsen, altså vi beskæftiger os angiveligt, det er i hvert fald invitationen, som den lyder til de studerende, der dukker op hos os. Hvad er viden eller læring, dannelse, erfaring? Hvad er natur, kultur, krop? Hvad er tro? Og hvad er det gode liv? Hvad er opdragelse og hvad er pædagogik? Og hvorfor skal vi gå i skole? Hvorfor skal vi have demokrati, retfærdighed og menneskerettigheder? Og hvad skal gælde globalt? Spørgsmål som disse, hedder det så, jamen de skal tages alvorligt, og det vil sige, at man skal forsøge at besvare dem. Det kræver grundige studier, eftertanker og diskussioner, og det vil erfarne forskere give inspiration til i undervisningen. Det vil erfarne forskere give inspiration til i undervisningen på kandidatuddannelsen i pædagogisk filosofi. Underviserne forsker, hedder det så, selv i spørgsmål af samme art, og du får derfor forskningsbaseret undervisning på højeste niveau. Den pædagogiske filosofi, så kommer det, jeg refererede til før, det udtryk, er et fag med en stolt akademisk historie og en aktiv international nutid, og det vil du kunne mærke på kandidatuddannelsen. Den fjerde mulige tale, jeg henviste til, jamen det er jo i lyset af de spørgsmål, vi lige blev præsenteret for os, og det vil sige den motivation og den anledning, som de to hovedarrangører jo nævnte, ikke? Altså, hvad er egentlig baggrunden for dette møde, så tænkte jeg, måske skulle jeg justere og sige noget helt fjerde. Det måtte jeg hellere afholde mig fra, med fare for, at jeg ville forvirre i forhold til den manchet, jeg har leveret. Men jeg vil dog vende den problematik om, som I lancerer, når I siger, at der sommetider, og det er ud fra jeres fagpolitiske arbejde, siger, der er langt fra tanke til handling. Man kan også nogle gange overveje, om der i den pædagogiske filosofi er langt fra handling til tanke. Og hvad mener jeg egentlig med det? Ja, se, jeg vil selvfølgelig gå en lille omvej.
ved at tage fat på den næste del af min manchet. Når jeg siger, at det ikke blot det er ikke blot alt sin næring, men det er næppe heller den hele pædagogiske virkelighed, vi beflitter os med. Hvad er nu det? Hvad mener jeg med det? Jo, det er jo klart, at selve udtrykket den pædagogiske virkelighed, det kan problematiseres. Ikke? Som jeg har nævnt, ikke? Man kunne sige, at det var et vagt eller et flertydigt udtryk, osv. osv. Alle de der juleleje kender vi. Men altså, når det så er sagt, ikke? Så er det jo indlysende, at der er forhold ved den pædagogiske virkelighed, som vi selv, altså det vil sige som kvæg pædagogiske filosofer, og når jeg siger pædagogiske filosofer, så mener jeg alle os, der sidder her i dag, ikke befatter os med. Vi beskæftiger os jo ikke, og nu springer jeg let og behændigt for at spare lidt tid, ikke? Altså til spørgsmål omkring metoder. Ikke? Jamen, vi beflitter os jo almindeligvis ikke med dataindsamling, altså interviews, altså fuld semi- eller slet ikke struktureret art, deltagerobservationer. Vi foranstalter næppe fænomenografiske undersøgelser, fokusgruppeinterviews osv. osv. Det lader vi de såkaldte, det lyder nu lidt nedladende, men vi bruger ofte udtrykket bindestregsuddannelserne herude på DPU om, altså pædagogisk sociologi, altså de andre bindestregsuddannelser, pædagogisk antropologi, pædagogisk sociologi og pædagogisk psykologi om. Ikke sandt? Så hvis de også skal have en bid af kagen, den pædagogiske virkelighed, i det jeg her, det kan jeg slet ikke drøfte, ja, det går ud fra, at de også beflitter sig med den pædagogiske virkelighed. Hvis de skal have en del af kagen, ja, for så vidt der ikke er identitet med den pædagogiske filosofi og pædagogisk antropologi med mere, jamen sige, så her kan vi slutte, ikke, at der netop jo er andre aspekter af den pædagogiske virkelighed, som vi ikke beskæftiger os med. Om end jeg tog hoppet over en kort, ekskurs til, til det metodiske spørgsmål. Se, det er derefter antyder, ikke? Jamen det er jo det med, at det med sikkerhed heller ikke er via metoder, som findes andre steder. Og det er klart, at filosoferne, det mener jeg jo med fuld ret, det er jo ikke nogen hemmelighed, jeg selv går rundt med, jeg vil sige, klap for det ene øje, ikke, og det andet næsten helt lukket i, og så er blindet og blændet af den uddannelse og det ståsted, jeg selv har det i, eller derfra, derpå, at vi jo ser vores måde at beskæftige os med virkeligheden, og her den pædagogiske virkelighed på en anden måde, ikke, end de andre, så at sige, discipliner. Altså, som jeg positivt bestemt, ikke, jeg vil sige, noget af det, vi, selvom vi da også lejlighedsvis er uenige derom, noget af det, vi sommetider siger, det er jo, at filosofien ikke er en videnskab, til eksempel. Ikke? Filosofien er noget andet. Hvis filosofien var en videnskab, ja, så ville vi for eksempel have noget vanskeligt ved, det er ikke et kraftargument, det ved jeg godt, men så ville vi jo have vanskeligt ved at kunne forholde os kritisk undersøgende til videnskaberne selv. Ikke? Det siger sig selv. Så skulle videnskaben undersøge sig selv. Ja, det kan den da godt gøre et vist stykke af vejen, men det synes som om, man har en fordelagtighed ved at lade videnskaben undersøge ved noget andet end videnskaben selv. Ikke? For hermed at kunne undersøge for eksempel dens videnskabelighed med meget mere. Fordi pædagogisk filosofi er naturligvis også indimellem, og skal også være det, ifølge min opfattelse, jeg vil sige, en kritisk undersøgelse. En kritisk undersøgelse, der ikke bare vedrører den pædagogiske virkelighed, men også andre aspekter, der måtte være, der ligger tættere, der ligger i forlængelse af den pædagogiske virkelighed. Den pædagogiske filosofi er lejlighedsvis og skal være det en kritisk undersøgelse. Men er det ikke altid? Altså jævnfør de eksempler, jeg tog fra vores selvpræsentation, når vi diskuterer spørgsmål om viden, læring, indlæring og så videre. Ikke? Og når jeg siger det på denne måde, så er det jo fordi, at jeg i næste del af manchetten jo lægger op til, at der er jo sådan set, når vi taler ernæringsmæssigt om sagen, så selvom vi jo klart trækker næring fra den pædagogiske virkelighed, så kan der jo også lejlighedsvis, det kan gå galt på forskellige vis. Ikke? Og hvordan kan det gå galt? Jeg vil ikke sige, hvordan det i første omgang kan gå galt. Men jeg vil hellere sige,
Jeg vil hellere sige noget om, hvornår man skal være forsigtig. Man har for eksempel den bulimiske filosofi. Den bulimiske filosofi, ja, det er jo, og her så tillader mig at trække lidt på sundhed.dk, og jeg tillader mig, det er jo den frihed, man har som filosof, ikke? At jeg vil ikke sige, at ændre lidt på virkeligheden, men i hvert fald at påpege, at der kan være visse fejl i beskrivelsen heraf, men jeg tillader mig at bruge en faktaboks fra sundhed.dk. Og så hedder vi bulimi. Det er jo ikke bulimisk filosofi, men det er jo det, jeg skal udtale mig lidt om. Jamen, så har man ved episoder, man har typisk episoder med tvangsmæssig overspisning og efterfølgende vægtregulerende adfærd. Man har også frygt for fedme og en forstyrret opfattelse af sin krop. Der har jeg været nødt til også, jeg skal nok moderere lidt her, ikke? Altså, så står der, sygdommen starter typisk i 16-20-årsalderen, men kan ses fra 12-årsalderen og efter 20 år. Altså, nu er det med tvangsmæssig overspisning og efterfølgende vægtregulerende adfærd. Jo, se, man kan jo godt forspise sig på virkeligheden. Man kan forspise sig på den pædagogiske virkelighed, således at man for eksempel glemmer, hvad det egentlig var, man kom af, altså nemlig den pædagogiske filosofi. Man kan forspise sig således, og det er jo en relativt velkendt banalitet, og det jeg her leverer over disken, men vi kender jo nogle af figurerne, ikke? Altså forsøget på at lade sig være et, ikke? Med nogle af de andre discipliner, altså det vil sige i virkeligheden kaste den pædagogiske filosofi over bord, ved at beflitte sig med forskellige former for scientisme, biologisme, psykologisme osv. Alle disse ting er jo trivialiteter. Men naturligvis, det er jo en del af vores opgave som pædagogiske filosofer, at så at sige værne om sådanne vederstyggeligheder. Men ikke desto mindre er der jo, og det kan jo handle om, at ens habitat er trængt, ikke? Er andre discipliner er trængt fra øverste hold, altså fra ministeriers side, fra ledelsens side, institutledelsens side, fra rektors side, dekanatets side og lignende. At man er trængt og tænker, jamen vi må gøre noget andet, end det vi jo egentlig er sat til at gøre. Vi må gøre noget andet, vi må drive pædagogisk filosofi på en anden måde, og så er faren jo, at man forspiser sig, ikke? Ved at gøre noget andet, end det vi egentlig skulle gøre, bedrive pædagogisk filosofi. Som jeg netop løsligt har skitseret, ikke? Altså bedrive tænkning over den pædagogiske virkelighed, og man gør det så på måder, som ikke rigtig kan kalde pædagogisk tænkning længere. Det er klart, at for at give bare et kontant eksempel, jeg har været meget beskæftiget med selv, været optaget af en overgang, også i min tid, hvor jeg var i forskningscenter Gnosis under Lars Henrik, altså spørgsmålet om, på hvilken måde, hvilket omfang, at neurovidenskaberne kunne lære os et og andet, og hvor der jo velkendt har været gennem mange år en trend, en tendens, ikke, til, jeg var lige ved at springe i målet her, men jeg lader mig bare springe og så sige, jamen altså, det er jo meget nemmere at få nogle penge til det, man arbejder med, hvis man sætter et lille præfiks foran og kalder det neuropædagogisk filosofi, ikke, eller bare neuropædagogik, ikke at forveksle den agværdige syssel, der også betegner sig som neuropædagogik, og som lever lidt i tavshed, men der handler altså om rehabilitering. En rehabilitering af forskellige sygdomme. Men det er noget helt andet end det, så at sige, sloganmæssige syssel, altså neuropædagogik, eller vi kender det fra andre humanvidenskaber, altså humanistiske fag, neuroæstetik, neuroetik osv. Der er en flipside til det, jeg siger her. Men det jeg siger, det er jo helt enkelt, at man skal vogte sig for, at bedrive noget andet, end det, man egentlig kan bedrive. Fordi man risikerer sådan set, man bliver jo ikke en neurovidenskabsmand eller kvinde ved at sidde og sysle med disse ting år ud og år ind, hvis man ikke har den rette træning eller uddannelse bag. Tværtom kan man måske risikere
at miste. Ja, man vælger jo sådan set mere eller mindre bevidst at lade sin egen uddannelse forsvinde over bord. Se, det er det bulimiske i den forstand, at man forspiser sig, ikke? Med dertil fare for at tage alt for meget på i vægt, at blive og dermed visse adfærdsmæssige konsekvenser, ikke? At man får svært i virkeligheden ved at flytte sig. Man mangler jo også, det lå implicit i det, jeg læste fra faktaboksen, ikke sandt? At man får en forstyrret opfattelse af sin egen krop, altså den tænkende krop. Det med, der hvor jeg snød lidt på vægten, sygdommen starter typisk i 16-20-årsalderen, man kan ses fra 12-årsalderen efter 20 år. Det kan man jo selv, lægge i, hvad man vil. Men der er dog også en recept herpå, altså ud fra sundhed.dk. Madens svedende effekt forsøger man at modvirke ved en eller flere følgende metoder. Selvfremkaldt opkastning, misbrug af afføringsmidler, fasteperioder, ved at anvende appetithæmmende midler eller vanddrivende medicin. Altså, jamen det er jo klart, at der jo her er tale om, at man fortsat har en eller anden form for fornemmelse af, at det ikke er det rigtige, man gør. Der er noget, der er gået ganske galt, ikke? Og man forsøger så med selvfremkaldt opkastning, måske i hemmelighed, ikke? At komme af med dette, man har, man er i færd med at indtage, og som jo sådan set ikke rigtig hører til en. Misbrug af afføringsmidler er blot i samme dur, ligesom fasteperioderne vil være der. Det er appetithæmmende midler. Den vanddrivende medicin, det er måske lige dramatisk nok. Men se, der er jo andre figurer her. Og det, nu kommer jeg ind på det, vi kalder the flip side of the coin, tillader mig et sådan udtryk. Fordi der er også det, der hedder den anorektiske filosofi. Den anorektiske filosofi på den pædagogiske filosofis gebet. Ja, hvad er nu det for noget? Ja, det tænker jeg, det er en figur, som, hvor man så at sige, hegner af. Man lukker af. Man lukker alt ude, som ikke lige præcis så at sige, rimer på for eksempel dannelse. Alt, hvad det ikke lige præcis rimer på opdragelse. Alt, hvad der ikke lige præcis rimer på, og lad mig til at sige det lidt mere almene termer, så at sige, de overordnede spørgsmål, ikke? vi kan beskæftige os med et helt liv, og mange flere liv dertil, altså de overordnede, almene spørgsmål omkring uddannelse, opdragelse, dannelse, og så videre. Jeg må hellere lige kigge i faktaboksen her, tror jeg. Hvad går den anorektiske filosofi, hvad går det egentlig ud på? Ja, altså, den giver sig sådan set udslag i, at den syge sulter sig selv. Anoreksiramte har ofte et forstyrret forhold til mad, vægt og krop. Og man kan også sige noget om årsagerne. De er meget forskellige, derfor er det svært at sige noget overordnet, hvem der får anoreksi, men bestemte karaktertræk går igen ved mange anoreksiramte, hedder det. Perfektionisme. Det vil sige, kunne forestille sig en overordnet patentlighed i forhold til detaljerne, altså akribi og den slags, ikke? En overordnet, så at sige, måske overfokusering på detaljer omkring, hvad der er sagt eller skrevet her eller der. Følsomhed, lavt selvværd, nøjsomhed, behov for kontrol, udadtil stærk, men svært ved at tage beslutninger, står der så. Hvad er pointen her? Jamen, pointen er jo, at mens man på den ene side jo ganske klart har et fag, den pædagogiske filosofi, med en usædvanligt tung, måske den tungeste tradition af alle, når vi sammenligner os med videnskaberne. Og man har en per definition givet pædagogisk virkelighed, spring op og fald ned på det intern filosofiske teori her, ikke? Omkring definitionen. Jeg vil sige, og vi kender den polemiske figur, hvor man gerne vil være noget andet, end det man faktisk er. Ikke? Og tro mig, altså jeg kender godt til dette, jeg vil ikke sige, at jeg selv har været der, naturligvis ikke, men jeg kender mange, har mange kolleger, som nyder disse spil.
Den anden side af det er, at man sådan set, og der kan være alle mulige gode grunde til det, altså trusler omkring ens habitat, igen andre vil indtage, eller folk, der ikke vil have en. Som det er lidt spøgefuldt at sagt, det er en af mine kolleger, men meget rammende, en af mine gode kolleger her i afdelingen, jeg vil sige, nogle gange synes det som om, at man vældig gerne, altså de andre, vældig gerne vil have filosofien, man vil bare ikke have filosoferne. Velkendt figur. Og jeg siger velkendt, fordi jeg jo sådan lejlighedsvis jo er indlagt til at komme i diverse kredse, ledelsesmæssige sammenhæng, ikke? Hvor man får et eller andet påskrevet, ikke? Som afdelingsleder for pædagogisk filosofi og generelt pædagogik. Så det er det. Men altså, det er noget rigtigt, jamen man kan jo vælge, og det er jo sådan set en meget sygeligt sund strategi, ikke? Altså, at man siger, jamen vi forholder os sådan set blot til den pædagogiske virkelighed på den måde, at vi bliver stående ved disse almene og jeg vidste evige spørgsmål, ikke? Om, lad os nu sige jeg bare, nu siger jeg lidt i flæng, og det er jo også i lyset af, at jeg har set, hvad der kommer senere hen, altså hvor der bliver talt om viden, tavs viden og sådan noget. Det glæder mig til at høre om. Man forholder sig almindeligt ikke til spørgsmål om viden, om læring, erkendelse, dannelse, demokrati, myndighed osv. osv. Vigtigt, spændende, absolut. Det hører med til kernen af den pædagogiske filosofi. Men faren er jo, at man på den ene eller anden måde, og jeg forstår jo fuldstændig anledninger, jeg forstår motiverne, jeg forstår årsager, kender i hvert fald nogle af dem, til at man gør, som man gør. Det kan handle om trængsel, det kan handle om trusler, ikke? Trusler fra andre habitater, ikke? Som helt kontant, ikke? Får en masse penge fra midler, fra bevågenhed, ikke? Fra politiske systemer, ikke? Fra ledelsen, ikke? Ja, så indhegner man, ikke? Så har man denne, så at sige, forståeligt, men alligevel usunde, usunde, sunde adfærd, ikke? Der hedder, at vi holder os til det, vi allerbedst til, forholder os til, og kun forholder os til disse almene spørgsmål, som vi kender så godt, og som vi har beskæftiget os med i årtusinder. Om det nu er paideia, eller pædagogos, og så videre, og så videre, ikke? Der er masser af næring. Problemet er lidt, at vi taler her om en form for mig at se malfunktionalitet, hvor jeg for nemheds skyld vil kalde det filosofisk anoreksi, hvis man ikke fortsat gør sig den umage, gør det rigtig svære, nemlig at bevare kontakten til den pædagogiske virkelighed, som, well, som er derude i form af snottede unger, ikke? I dagpleje, i vuggestuer, børnehaver og skoler. Hvis man ikke gør sig den umage ikke at bedrive semistrukturerede interviews og deltagerobservationer, for det kan ikke finde ud af. Det ser vi jo lejlighedsvis, når vi for eksempel sender håbefulde ansøgninger afsted, ikke? Altså PhD-ansøgninger og alt muligt andet. Ikke? Det får vi ikke nogen penge på, for det kan ikke finde ud af. Så det skal vi ikke gøre. Hvad er det så, jeg siger? Ja, jeg tillader mig bare at sige, ikke? At måske kunne man snige sig en hvid kittel på, eller en særlig kasket, ikke? Som antropologerne går med, eller en hat, eller hvad det er, og så tage dem i hånden, ikke? Og så stå ved deres side og finde ud af, hvordan de rent faktisk i praksis griber det der helt andet. Det er ikke en løftet pegefinger som sådan over for mine gode kolleger, eller for den sags skyld over for mig selv. Ikke? Er det lektortalen, eller er det den anden? Det er bare en anmærkning, det er et ønske, ikke? Om at vi i pædagogisk filosofi sikrer os, ikke? At vi forbliver, så at sige, sunde i den forstand, at vi indtager den, så at sige, noget blandede kost og noget vanskelig kost, vanskelig fordøjelig kost, ikke? Vanskelig fordøjelig kost, vi kalder den pædagogiske virkelighed. Ved at gå lejlighedsvis, ikke altid, ikke? Don't discard your favorite armchair, som jeg skriver et sted. Jeg tillader mig at citere mig selv ind imellem. Okay? Altså når det hedder hos denne, out of the armchair til filosoferne, into the fields, ikke? Man siger altid, don't discard your favorite armchair, ikke? Eller your favorite coach. Så det handler ikke om at gøre som de andre. Den bulimiske, eller den kan i hvert fald resultere i den bulimiske adfærd, ikke? Med overvægt, opkastning og frygtelige lidelser til følge. Det handler om
at holde sig sur, at gøre det svære, ikke? At forsøge at forstå, hvad det er, de andre laver. Ikke ved at gøre som dem, men være med på, hvad det egentlig er, de taler om, når de taler om det, de gør. Hvad kunne man få ud af det? Ja, udover, jeg mener, at det er det, vi også skal gøre som pædagogiske filosofer, så kunne man jo faktisk få det ud af det, at man bliver klogere på, når alle de andre beflitter sig med det, som de meget gerne vil beflitte sig med. Altså filosofien, ikke? Man bliver klogere på, hvordan man i virkeligheden jo kunne. Well, hvordan skal vi forstå det, når de andre udtaler sig om, lad os sige, om det er Foucault eller Giddens eller hvad det nu er, de læser, eller forlæser sig på Hegel og giver meget simplificerede versioner af udviklingen mod den absolutte ånd, osv. Jeg refererer her til noget, jeg har hørt for et par dage siden. Jeg vil sige, vi er nødt til at være derude. Det er ikke altid, vi er ikke altid på hjemmebane, men det skal vi heller ikke være. Så faren her er helt enkelt, at vi, trækker os tilbage til hulen, forståeligt nok, fordi vi er en truet art. Men omvendt, vil sige, det er os, der har den tunge tradition, det er os, der har historien, det er os, der har en solid systematik oven i købet. Og det er også de andre gerne vil have. De vil gerne have filosofien, men lejlighedsvis ikke filosoferne. Så derfor er der denne flip side of a coin, og hvordan det skal forvaltes, det er et helt andet spørgsmål, som jeg slet ikke skal besvare i dag. Så mit råd her til allersidst, den pædagogiske filosofi skal kraftknusme kunne beflitte sig med denne snavsede, snuskede, komplicerede virkelighed, den pædagogiske virkelighed. Det skal den gøre. Det er en del af opgaven. Vi har ressourcerne, vi har styrken, og vi ikke har metoderne. Men vi skal jo ikke bedrive det, de andre laver. Men vi skal følge med. Vi skal være orienteret. Vi skal være alert. Vi skal forstå, hvad det er, de laver. Og de vil egentlig gerne fortælle os det. Og dybest set vil vældig mange af de andre discipliner jo hjertens gerne sådan høre, hvad vi siger. Hvis vi lukker os fra denne pædagogiske virkelighed, lukker os inde, bliver rigtiske, også med opkastninger selvfølgelig, det gælder både bulimi og anoreksien, ikke, i filosofien, disse kedelige forstyrrelser, ikke? Man siger, så er det godt galt.